falske brands, som har kopieret kæmpe brands. Dem skal vi prøve at tage et kig på i dag, for jeg tror, der er ret mange sjove. Og Nat, glæder du dig ikke lidt til det? Jo, men David, der er jo noget, du lige har glemt at sige. Åh, er der noget, jeg har glemt at sige? Hvad er det? Ja, vi har jo en video fra USA, vi forhåbentlig snart får op, jo. Ja, det er simpelthen rigtigt. Der kommer snart en video her på kanalen fra USA. Lidt vlogs og lidt forskellige oplevelser, vi har haft derfra, så det skal jeg glæde jer til. Men ja, den kommer meget snart. Vi ved ikke lige præcis, hvornår. Men jeg er på vej, så glæder jeg til det. Men ja, Nat, hvad skal man ellers lige gøre, inden vi lige starter? Og hvis man er ny? Så skal man subscribe. Men hvis man kigger den her video og ser den, så skal man like. Det må man også meget gerne. Gør begge dele i hvert fald, hvis I er nye, og hvis I gerne vil have flere videoer herfra. Og lad os så kigge på nogle fake brands. Det er så simpelthen ham her, der reagerer på dem, Nat. Lad os prøve at se. Første brand. Åh nej, det er sådan noget, hvor de så prøver at... Åh gud. Jeg har ikke sat mig ind i det. Det her, det er... Vent, hvad? Nike? Ja, det var Nike. Okay. Nej, ja. det er ikke Nike, det er Nike. Ja, Nike. Det er simpelthen det, der står. Bum. Nike-logoet, der lige går ned der. Man kan ikke lige se det for hans hat. Men Nike, det er tæt på. I stedet for lige det I og E her, så er det E og I. Så det er bare lige omvendt. Nice. Fedt. Der er simpelthen en... Der er simpelthen en... Ja, bare lidt anderledes. Altså, der er ikke nogen, der lægger mærke til det. Det der er der ikke nogen. Nej, det må man da gerne hedde, det her navn, ikke? Selvfølgelig. Og slet ikke det samme logo eller noget. Det må være det samme, ikke? Ja, alright. Olay! Olay! Men hvad skulle det have været? Jeg ved det, fordi jeg kender godt flasken, men jeg kan ikke huske navnet. Er det ikke Olive eller et eller andet, måske? Er det Olive? Det kan godt være. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke det mærke, eller er det... Jeg synes, det virker bekendt, men jeg kender det ikke helt. Men Olay! Det lyder også meget fedt. Nå, nej, det hedder Olay! Og så er der nogen, der har lavet okay! Jeg har aldrig hørt om Olay før, eller nej, okay. Olay, det findes. Men okay. Det har jeg altså heller aldrig hørt om. Nå, okay. Nå, okay, ikke Olay. Hvad for noget shampoo har du? Okay. Shit. Ej, nej. Nej, eller Ganel. Det er GH, ikke? Men det værste er bare, at det er Gucci. Det er jo ikke Chanel logo, så det er Gucci og Ganel. Nej, er det... Ja. Er du sikker? Nå, er det Gucci logoet? Gucci, guilty. Ej. Ganel. Simpelthen. Jeg skal ud og have mig noget Ganel-tøj. Det er ret nice. Det er Gucci-mærke, ikke? Og så er det med Ganel. Ja. Fedt! Godt lavet. Det vil jeg sige. Hvad har vi her? Ikke Kuma, men Kuma. Ja, den kan noget, synes jeg. Det kan den. 100%. Altså, det er en bjørn. Ja, en bjørn simpelthen. Den, jeg synes faktisk, den er nice. Det er 100%. Altså, jeg vil... Altså, den vil jeg gå rundt i. 100. Og hvad har vi her? Nej. Hvad skulle det have været? Nå, det er vel også Puma, det skulle have været. Hvem vil gå med det der? Ja, ej, den er nice. Den er næsten federe end den anden, synes jeg. Den er altså cool. Det vil jeg sige. Kæmpe skud, altså det her mærke her. Buku Hoss? Nej, Buku Hoss. ej. Okay, den er... Det er nice. Min parfume hedder Buku Hoss. Buku Hoss. Jeg skal lige ud og købe mig noget Buku Hoss. Nice. Ja, det er meget opfindsomt. Det er der ikke nogen, der lægger mærke til det. Det er et fedt mærke. Altså, hvad er dit yndlingsparfumemærke? Buku Hoss. Kik. Tik. Hvad? Tikker. Kikker. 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 Ja. Nice. Det er også tæt på, altså. Det vil jeg sige. Ja, fake brands. Lad os se dem. Kalin Kalun. Kalin Kalun. Det er næsten Kalkun. Ja, det er Calvin Klein, men det er simpelthen Kalin Kalun. Okay, den er altså også sjov, den her. Den er... Ej, det er nice. Dem skal jeg have. Jeg skal have med nogle Kalin Kalun. Oh, nej, hvad så er det der, Lord Voldemort? Nej, LV, det er Lord Voldemort. Nej, okay. Altså, og det kører hun rundt med. Man bliver bare i god stemning, også at han lige tilføjer sit grin til alle billederne, ikke? Det giver god stemning. Men oh my god, Lord Voldemort. Og hun siger bare, ej, det er mega sjovt, det her. Hun synes sikkert bare, det er fedt, ikke? Men det er bare sådan Louis Vuitton, og så er det Lord Voldemort. Den er nice. Den synes, det kan også være, altså man kan godt bære den her, altså bare for sjov, ikke også? Mm. Jeg tror, hvis jeg så den her jakke, eller hvad det er, ude i en butik, og jeg tænkte, den koster $20, whatever. Altså, den er jo grineren. Yeah. Så ja, hvis den ikke har kostet sådan alt for meget at bare op og prøve at være lidt ligesom Louis Vuitton, så kunne man godt købe den for bare sådan for sjov. Ja, rigtigt. Panda! Nej. Ej, der er mange med dem der her. Der er mange dyr, åbenbart. Det skal der også være plads til. Folk, der ikke kan lide Puma, de skal have en til Panda også. Nå, hvad har vi her? Sonja! Ej. Sonja! Det er Sonja i stedet for Sony.
Nå ja, nej, Sony, ja, det er rigtigt. I stedet for Sony, så er det Sonja! Sonja! Ja, okay, jeg troede faktisk, det var Nokia start med det, på grund af, at jeg bare tænkte... Det kan ja. Da også godt være, det er Nokia, det ved jeg ikke. Er det Nokia eller Sony? Nej, det må næsten... Sony. Altså, det er den samme fond som Sony. No. Så jeg går ud fra, at de har prøvet at lave ud fra Sony, ikke? Hvad har vi her? Piha! Er det stedet for Mountain Dew, eller hvad? Nej, hvad? Hvad er det for noget? Jeg aner det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved det ikke. Altså, det ligner lidt for Mountain Dew, ikke? Men det har ikke noget med Mountain Dew at gøre overhovedet. Det er, altså, navnet er ikke tæt på, men jo, udover W til sidst. Det ligner lidt fonden, tror jeg. Hiha! Hvad skulle det have været? Jeg ved ikke, hvad det skulle have været. Det må næsten være Mountain Dew. Nå, hvad har vi her? College. Nå ja, college. Ja, i stedet for Colgate. Ej. Colgate, det bliver simpelthen lige til college. Ja. Nice. Det er tandpasta. Lækkert. Okay, hvad har vi her? Mike. Nej, okay, det er det fedeste af alle sammen, den her. Ej, jeg skulle det hedder Mike. God. Ja. Ej, den synes jeg er nice. Den kan virkelig noget. Ikke Nike. Mike. Skal, ja. Altså, hvad for nogle sko har du? Jeg har Mike. Jeg har Mikes. Mikes, simpelthen. Er det yes. Nice? Det ser meget ægte ud. 100p. Mike. Altså, jeg vil ikke synes til forskel. Mike. Ej. Hero. Hero. Ja, det er også... Jeg ved, hvad det skulle have været, hva'? Dior. Ja, men der er lige byttet om på to bogstaver, og så må man gerne lave det, åbenbart. Så, yeah. Så det er jo godt nok. Snoop Cat. Fordi hvad? Det er ikke Snoop Dogg, det er Snoop Cat, simpelthen. Ja. Hvem laver det der, seriøst? Kanye East. Men det her, det er jo ikke brands, det er så personer nu, åbenbart. Men det her, det er en, der ligner Kanye. Men det er så Kanye East. Ja. Okay, det er meget sjovt. Kanye East. Candy Kimvin. Næh, skal du have nogen Candy Kimvin? Nej, tak. Nej, tak. Åh, mand. Nå. Kimvin. Ej, det er fedt. Det synes jeg er nice. Ja! I stedet for Puma, så er det Pusa. Ja! Yeah. Vil du gå med det der? Nej, det vil jeg virkelig ikke. Nej, det vil jeg ikke. Hvad? Hvad? Er det sandler med knive? Det skulle have været Alexander McQueen, og så blev det til, er det sandler? Er det med sandler? Knive. Med knive. Med knive. Med knive. Med knive. Er det sandler med knive? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Ej, det er fedt, det her. Okay. Just do it. Ja, det er i stedet for just do it, så er det just do it. Der har vi her. Åh, oh, nej. Oh. Adios. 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 Okay, den er også fed, den her. Ej, den er nice. Adios. Dem skal vi give til Niklas på et eller andet tidspunkt. Ja. Adios. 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 Ej, det er nice. Det, jeg ved ikke, om I kender Niklas, men det gør jo, hvis I har set den short, vi lige har uploadet. Så ja, den kom i forgårs eller sådan noget. Der har vi uploadet en short her på Nat & David-kanalen, så hop ind og se den, hvis I ikke har set den. Men det er lige til Niklas der. Det må vi give ham i gave. Adios. Åh, nej. Sprite. Coca-Cola. Nej, er det et L? Er det Coca-Cola? Jeg ved ikke, om det er Coca-Cola eller Pepe. Pepe. Sprite og Coca-Cola og Pepe. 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 Oh my god, man. Okay. Ja. Fedt. Coca-Cola. Pepe. Pepe. Det er nice. Gugdi. Ej, Nat, vi skal lige ud og shoppe. Jeg kunne godt tænke mig noget gugdi. Det er bare overhovedet ikke særlig sejt. Nej, det er overhovedet ikke. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Ej, gugdi. Der er vi her. Vassen! Ej, det kan man jo ikke. Nej, det kan man jo ikke, det der, altså. Nå, men det er Vassene. Vassen! Vassen. Og hvad har vi her? Phony! Phony, i stedet for en Sony-controller. Sony PlayStation. Åh, $5! Okay, fair nok. Altså, hvis den virker, så virker den jo. I don't know. Phony! Men Phony, ej. Ja. Ej, det er så en PlayStation 2-controller, så... Yikes! Phony. Ja. Phony. Phony.
Nå, det skulle være... Næh, hvad? Coco, tror jeg. Nå, jo, Coco Chanel. Åh, oh, nej, ja, det skulle have været Coco Chanel. Coco Chanel. Ja. Parfum. Parfum, står der står der ikke parfum? Jo, parfum. Parfum. Coco Chanel parfum. Coco Chanel. Parfum. Parfum. Ja, det er altså også nice. Det kan noget, det der. Pumka! Ej, det vil jeg have! Det er ikke et brand. Det er også en joke. Ej, det vil jeg have. Pumba! Ej, det synes jeg er fedt. Pumba! Ej, det er sjovt. Den har du jo lavet ironisk. Det er jo ikke, fordi de prøver at lide... Altså, jo, de prøver at lide, men sådan... Det er jo en joke. Hvad har vi nu? Hvad har vi nu? Birkenstick! I stedet for Birkenstock, så er det Birkenstick. Birkenstick. Ja, Birken. Birkenstick. Ja, simpelthen. Birkenstick. Nice. Åh, oh, nej. Ah, det skulle have været All-Star, men det er så til Ballstar. Ballstar Classic. Ballstar. Okay, det lyder ret dumt, faktisk. Ballstar. Ej, den er sjov. Den synes jeg er nice. Det er Lacoste. Ja, Lacoste. Eller Lacoste. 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 Altså, den føler jeg godt, at man kunne... Hvis man ikke var så meget inde i brandsen og sådan noget, og var nede i... I sådan, hvad er det, de hedder? De der steder, de der store samlingssteder, hvor man bare kan købe alt sådan noget der. Hedder det en bazaar? Ja, en bazaar, det var det, jeg mente. I en bazaar, der føler jeg godt, at man kunne blive snydt. Eller der er nok nogen, der vil blive snydt af sådan en her, ikke? Så ja, den ligger lidt opad. Men Lacoste, simpelthen! Ah, okay! Så, den er også lavet som joke. Så... Ja. Yes, sir! Brad Pitt, det skulle have været Brad... Nej, det er jo bare deres navn. Men hvorfor hedder det så Brad Pitt? Fordi der er jo ikke fordi de stjæler brød. Nej, jeg tror ikke, det er fordi, de stjæler en butik. Jeg tror bare, det er sådan Brad Pitt, ikke? Men selv hedder de Brad Pitt. Okay, det er faktisk ret genialt. Ja, det er bare et genialt navn, synes jeg. Det synes jeg er nice. Ah, den er så ikke så god, vel? Ej, den er ikke så god at hedde det. Der skulle man nok have valgt et andet navn. Ja. Hvad har vi her? Hvad er det? Ja, jeg tror, folk skal lige vurdere deres navne, inden de smider dem op på... Ja. Folk er ikke så gode her. Hvad har vi her? Der er simpelthen... Ej. Okay. Der er simpelthen et firma, der hedder Prut. Det kan man også hedde. Ej, folk skal vælge nogle gode navne, ej, altså. Ej, det er du hvorfor hedder folk det? Catcut. Have a break, have a catcut. Jeg skal lige have mig en catcut. Jeg kunne godt tænke mig en catcut. Har du en catcut? Okay, ej, det er også nice. Nike! Ja, det er lidt aggressivt. Det er en meget aggressiv følelse som... Nike! Just do it, Nike! Vi har simpelthen... Koma! Ej! Hvad kan den kalde noget for koma? Nå, det er fordi, den sover. Den ligger ned, den her damn puma, der ligger ned. Ja, koma. Det er simpelthen koma. Så ligger den ned. I hvert fald, hvis I godt kunne lide den her video her, hvis I gerne vil have, at vi skal prøve at gøre det her igen, så smider jeg så et kæmpe like på videoen. Og skynd jer ned og subscribe, hvis I er nye. Og glæd jer, fordi at, Nat, lige om lidt, så kommer der en vlog. En vlog. Fra USA, så den kan jeg glæde til, og ja, tak for at du med, og vi ses i næste video. Hej!